Prototype. Du så ikke godt ud. Klar. Ja. Ja. Vi har fået et spørgsmål fra Kina Hansen. Kina Hansen kunne rigtig godt tænke sig at vide, hvordan lyder en kvindes orgasme, når hun er sammen med rå affald? Det kan jeg. Jeg har jo rent faktisk ligget ved siden af rå affald under en kvinde, som det er sådan. Det står bevisning der. Jeg har faktisk ligget der flere gange. Og jeg vil sige, det lyder. Forestil dig, du er i en krisestald. Som er. Ja. Og når du er i en krisestald, så er det jo. At ligesom de, når de skal fodres, så skriger de. Og så gang det med 20. Men for mange gange, så er det jo rent faktisk smerte efter at obersten er jo i den, og har altid været den i DV, der har den første pik. Og nu, jeg ved godt, jeg sagde det. Det kan godt være, der er en commander, og det kan godt være, der er en næstkommander, og der er alt muligt. Men den med den største tidsmand, eller pik, er jo rent faktisk god. Så en svisestal gange 10? Ja, gange 10. Så tager vi den lidt ned, og så tror jeg, at jeg sagde 20. Ja, i hvert fald. Svinsdag gange 20, det var lige præcis det, vi mente. Og især efter, at jeg har afgivet det hele til obersten her, så min tidsmand gjorde fra at være sådan her, til at være en normal størrelse. Hvor han så har været en normal størrelse og voksen. Sådan er det. Han er vokset. Og Gina, tak for spørgsmålet. Ja.